Kære venner i Dansk Oase. Som du måske er kommet jer for øre, har der været en del debat omkring det, at der afholdes nogle workshops på Sommeroase, som hedder Yoga Faith. Og i den forbindelse har jeg brug for som formand for lederskabet at give udtryk for nogle af mine tanker omkring det her. Og jeg vil gerne begynde med at slå helt fast. Der bliver ikke dyrket hinduistisk yoga på Sommeroase. Det er kun den treenige Gud, som har åbenbaret sig i Jesus Kristus, der bliver påkaldt, der bliver tilbedt, der bliver æret og ophøjet på Sommeroase. Det er helt sikkert. Og det skal alle kunne vide sig helt sikre på. Den helt grundlæggende tro, som vi står på, er jo netop, at Jesus med sin død på korset og sin opstandelse har sonet, enhver synd har forsonet os med sig selv, med Gud. Og ved den sejr, der afvæbnede han også alle magter og myndigheder. Og det er det, vi mødes. Det er det, vi samles for at fejre og forkynde for hinanden. Den sejr, den virkelighed. Og den sejr, som Jesus vandt, den er simpelthen så radikal og så gennemgribende, at enhver, der skulle kalde sig Gud, er blevet pillet ned fra sin trone, er blevet afklædt, afvæbnet, blevet stillet ydmyget til skue i Jesu Kristi triumftog. Han er herre over alt. Og i den tro, der har kristne i mange generationer før os bragt evangeliet ud i verden med stor frimodighed og i stor tillid til Jesu magt. Tillid til, at han er herre over alle ting. Og i den tro har man kunne bygge kirker på gamle offerhøje. Der har man taget hedenske fester og praksiser og gjort dem til begivenheder, hvor evangeliet blev forkyndt, hvor Jesu navn blev tilbedt og æret. Steder, tider, former, bygninger er blevet tømt for deres gamle afgudsdyrkelse og er blevet i stedet brugt til Guds ære og til at forkynde evangeliet. Vores egen jul er et eksempel på det. Og det var netop missionærernes tro på, at Gud havde skabt alt, der var udgangspunkt for det her. Og ikke kun, at alting var skabt af ham, men også, at alting er skabt til ham. Til at give ham ære. Og derfor så er der ingen bygninger, eller tider, eller steder, eller bevægelser, der i sig selv er dæmoniske. Og på tilsvarende vis, så mødte de her missionærer verden i en fast forvisning om, at evangeliet, det er stærkere end al urenhed. Og derfor, så var der ingen bygninger, tider, steder, bevægelser, der ikke kunne løses fra deres gamle formål, og nu bringes ind i tjeneste for Gud. Og Yoga Faith står i den her tradition med en klar forkyndelse af Jesus på et klart bibelsk fundament. De er med frimodighed gået ind i det her kæmpestore miljø, der samler mennesker omkring yoga i Danmark. Og de bruger de former og udtryk, der hører til der, til at forkynde klart Jesus og til at tilbede ham. Og det er grunden til, at vi har givet Yoga Faith lov til at komme og holde workshops på Sommeroase. Det er ikke fordi, vi er ligeglade med forskellige religioner, eller vi tænker, at vi kan sammenblande det, eller vi for den sags skyld mangler inspiration i vores gudstyrkelse. Nej. Det er fordi, de er et modigt udtryk for den mission, vi er sat i. Og det er også grunden til, at det ikke bare hedder kristen meditationsgymnastik, som, hvis det havde det navn, formentlig ville vække væsentligt mindre modstand. De er sendt til et miljø af yogaudøvere i Danmark, og vi hepper på dem i deres mission. Nyt Testamente gør det faktisk klart, at vi har den her frihed, at vi med frimodighed kan gå ind i dybet af fjendens territorium, uden at han kan skade os, fordi han er blevet afvæbnet. Men det betyder imidlertid ikke, at det er uden udfordringer eller uden faldgruber.
der findes jo en dæmonisk virkelighed. Og Satan forsøger med al sin stækkede magt at vinde indpas i menneskeliv og stjæle og ødelægge. Og Bibelen befaler os, at vi skal holde os fra afgudsdyrkelse af enhver art, fordi det netop åbner en vej for den onde. Og derfor vil jeg også sige klart, så ingen kan være i tvivl. Jeg vil advare enhver kristen mod at benytte sig af yogaøvelser koblet på hinduistiske meditationer eller tankegange. Kristen yoga faith er ikke hinduistisk yoga. Kristen yoga faith leder til meditation over den levende Gud og til at finde lyset i ham, og ikke som hinduistisk yoga til at finde lyset i sig selv. Forskellen på de to ting er som nat og dag. Men der er kristne brødre og søstre iblandt os, som har det svært ved, at yoga på den her måde er dukket op på sommeroase. Måske fordi de selv har været involveret i nyreligiøs åndelighed og oplevet, at det har ført dem ind i åndelig mørke, bundethed, eller fordi de har hørt vidnesbyrd om andre, der har oplevet det her. Og af den grund bliver deres samvittighed tynget i mødet med det her. Og der opstår frygt for, at der er blevet åbnet en port for den ondes virke på sommeroase. Og den betænkelighed og den bekymring, den tager jeg dybt alvorligt. Og jeg vil også sige, at yoga faith som sådan har sin plads blandt søgende danskere, og at det egentlig ikke retter sig mod deltagerne på en kristen lejr. Når vi alligevel har givet det plads, så er det som en workshop, så visionen om at nå yogamiljøet med evangeliet, den kan deles. Venner, jeg vil gerne sige, at i alt det her har vi brug for at omslutte hinanden med kærlig omsorg. Og se til, at den måde, vi bruger vores frihed på, ikke bringer andre til fald. Paulus han siger det, den sammenhæng, hvor tilsvarende problemstillinger de bliver behandlet. Han siger sådan her, at kundskaben gør indbilsk, men kærligheden bygger op. Og vi vil simpelthen ikke behandle hinanden med store indbilske hoveder. Vi vil favne hinanden i kærlighed. Det er det, vi vil. Og derfor er det vigtigt, at der er frihed til at sætte forskellige grænser her. Ingen tvinges til at deltage i noget, der er mod ens samvittighed. Det er så afgørende for mig og for Dansk Oase, at alle kan deltage i sommeroase med fuld formodighed og tillid til, at den eneste, der tilbedes og påkaldes, det er den treenige Gud, Fader, Søn og Helligånd. Men det er også vigtigt, at vi har mod og vi har formodighed til at nå alle miljøer i Danmark, for at bringe Guds lys, Guds frelse, Guds tilgivelse, glæde og nåde til danskerne her i år 2015. Jeg glæder mig så meget til at skulle tilbede den treenige Gud sammen med tusinder på sommeroase. Og jeg er i stor forventning til, at Gud vil møde os med sit ord og med sin kraft. Guds fred.